har sådan til, fordi jeg lige har lavet en Instagram-profil. Den er her på mobile. I kan følge mig derinde, jeg hedder. Det skal jeg også i beskrivelsen, og det kommer. Ja, det var lige min Instagram-profil. Jeg har også en masse andre apps, som I kan se mig inde på og sådan noget. Men det skal jeg nok fortælle. Det er bare en lille video om Instagram. At det hedder det, fordi jeg gerne vil have nogle følgere. Min fine Instagram. Jeg vil et opslag. Og jeg håber, I vil følge mig, fordi det vil jeg blive rigtig glad. Men det er bare sådan en mini-video, fordi at det var bare en vigtig information. Eller en vigtig information. Vi ses.